Goddag og velkommen til Forlyv News. Jeg står her med tre gange Lasse, og goddag til jer, Lasse. Jeg vil godt tænke mig at høre, hvor mange Lasser tror I, der er på den her lejr? Vi er 300 afsted, ikke? Jo. 105. Jeg tror, der må være 3. 1, 2, 3. Ja, det var sige, der var faktisk kun 3 rigtige Lasser, det var også. Ja, det må være det. Okay, super. Tak. Vi har gæt på 13. 7 stykker. 7. 6, 7 stykker. Ja, okay, tak. 7 måske. 700. 5. 7. Ja, det er omkring. Hvor mange mobiler tror I cirka, der er blevet konfiskeret i løbet af ugen? 30-32 stykker, vil jeg tro. Okay. Har du et gæt? 50. 200. 200? Jeg kigger op. Tæt på det, du har. 70 stykker. 500. Okay, super. Tak. Der har været rigtig mange gæt på, hvor mange Lasser, der er til stede på lejren, og hvor mange mobiltelefoner, der er blevet konfiskeret. Men hvor mange er det egentlig? Faktisk er der kun 8 Lasser til stede her på lejren, hvorimod folk har gættet på utrolig mange. Derudover er der kun blevet konfiskeret 20 mobiltelefoner, hvoraf 10 af dem blev konfiskeret den første dag, og resten er kommet løbende hen over ugen. Til sidst har vi så nogle andre sjove facts omkring ting, der er sket på lejren og folks forbrug. Vi tilsammen har skidt 18.000 liter lort og pis i løbet af denne uge. En septi-tank kan indeholde 6.000 liter, og den har været her 3 gange for at tømme toiletterne. Hvad angår antallet af kokjord, er der blevet drukket 1.575 kokjord i alt på hele lejren. Lejerkærester derimod, der har været en hel del. 25 par i alt. Hvilket fører til en sjov lille undersøgelse, der viser, hvor mange liter savl, der er blevet delt rundt omkring hos de forskellige par. 25 par kysser hver især 162 gange på en dag, og hver gang, der bliver kysset en gang, deles der 0,75 milliliter savl. Det svarer til, at der er blevet delt 3,3 liter spyt per dag på Forlev. Og det var så Forlev News fra sidste gang.